Så vil jeg lige vise, hvordan man laver en pizzadej. Eller hvordan man former den i hvert fald. Først så skal jeg lige have den af min tallerken her. Og det vigtigste er at have en god gang mel. Så jeg vender den først i noget mel her, så jeg er sikker på, at den ikke kommer til at hænge fast på bordet. Det næste jeg gør, det er, at vi skal lave en UFO, plejer jeg at kalde det. Eller en, ligesom et spejlæg. Det skal ligne et spejlæg. I se her. Nu ligner det faktisk som et spejlæg. Og hvad er meningen med det? Det er selvfølgelig, at når vi den nu her om lidt skal lave større, så skal vi bruge det her dej ind i midten. Det er faktisk det, der skal gøre den større. Når man så har lavet den her spejlægs-lignende ting, så holder vi en hånd her og trækker den ud af. Stille og roligt ud af. Imens man trækker med den venstre hånd og holder med den anden. Og så har man faktisk en fin rund pizza. Og det er vigtigt lige at ryste melet af. Hvis man vil kaste den rundt, så er det nu, man skal gøre det. Så sådan er det altså for min pizzadej.